Hold mund. I dag skal vi lave en video om min... hvad det hedder den her? Ja, surprise egg. Du skal også med. Kom. Ja, du skal også med. Så, der er noget inde i den her. Det er sådan en legetøj. Så lad os åbne det. I hør? Skal vi åbne det? Ja, vi skal åbne det. Så inde i den der er der sådan noget legetøj her. Så der er sådan noget god her. Det her det er legetøjet. Nej, det er kuber. Og det her det er kortet. Her er alt det der står, hvad det er om, og alt det der. Det har vi ikke brug for. Det her er alle dem, man kan få. Her. Og vi har fået den der. Så ja, her er hvordan man kan lave den, og selvfølgelig så er det den der, vi har fået. Yes. Så lad os åbne det. Okay. Der er sådan en åbning her. Hvor dum er jeg lige? Så der er sådan en åbning lige her. Hvis man kan se det, der er sådan en lille tak her. Så den skal vi lige åbne. Sådan der. Så har vi den her. Så her, ikke? Man tager den her. Åbner den her. Og så er det en, hvad det hedder? Like button. Okay, så hvis vi nu tager det her og laver et like button, så ser det sådan her ud. Kan man se det? Ja, her. Så hvis man vil lave flere like buttons, så er det sådan her. Du skal tale dansk. Dansk. Baba, 250 milligram is hetzelfde als 2,5 milligram. Men det var alt det for i dag. Hej hej. Skal du ikke også sige hej hej? Hej hej. Ja. Hej hej. Hej hej. Hej hej.